Hej, jeg hedder Rebecca Wils. Jeg har udgivet bogen Babytegn. Den her bog er fyldt med forskning om babytegn. Du kan læse lidt om hjernens udvikling, om babys finmotoriske udvikling, og hvordan samspillet mellem den her udvikling og babytegn egentlig er. Du kan lære lidt om, hvornår det er godt at lære babytegn, hvilke fordele der er ved hvilken alder. Du kan læse om nogle forældre, der har brugt babytegn selv. Og selvfølgelig er der lidt om, hvornår vi skal i gang, hvilke babytegn vi skal gå i gang med, hvilke babytegn vi skal fortsætte med. Og allerbagerst er der nogle sange med babytegn, som du også kan se på vores hjemmeside. Der er et link til den i bogen. Og så er der altså en tegnordbog med rigtig mange babytegn. Så du har alle babytegn lige ved hånden. Til allersidst, så har jeg sådan en lille side her, som du kan klippe ud. Det er faktisk meningen. Du må meget gerne klippe bogen. Der står lidt om, hvad forskningen viser, og så er der også lige en side, som den er her, som du kan hænge op med lidt huskeregler med babytegn. Du kan købe den her bog på babytegning.dk, og du kan også købe den i din boghandel, på saxo.com, Bog.ad, hvor du end skulle have lyst til at forvalte dit eksemplar. Tak!